Hvad smager du den ud for? Du kunne ikke stå der. Yes. Jeg synes, fra den startede... Skal du huske? Nej. Fra den startede i går, så viste du, at du var enormt moden. Og det synes jeg ligesom smidt af. Ej, det skulle jeg lige til skrive den hele vejen. Det har jeg været enormt glad for. Ja. Jeg har skrevet, og jeg synes, det var meget fornuftigt i forhold til, hvad du har sagt, og dine beslutninger i forhold til, hvad du har valgt at gøre i forhold til gruppen og dit ansvar. Tak. Og så synes jeg, at du har en helt fantastisk energi, som du arbejder med, og smitter andre folk. Jeg synes, du er sindssygt god til at smelte folk sammen og være imødekommende og sådan skabe en god samtale og stemme. Tak. Jeg synes, du er rigtig velformuleret. Ja. Hvad vil det sige? Du taler rigtig godt. Så er jeg virkelig god til at fortælle, hvad du mener. Ja, jeg ved ikke. Jeg har skrevet. Jeg synes, det er sjovt at have dig på gruppen, fordi du er meget aktiv og kommer med gode idéer. Tak, tak. Jeg synes faktisk, du er enormt kærlig. For folk omkring dig. Ej, jeg er virkelig god til dig. Sympatisk. Jo, ansvar.